Så kørte Flying Scotsman næste morgen mod remisen. Men han blev forsinket. Salty var på vej mod Grantham Havn. Og Percy kørte bagved Flying Scotsman. Han kunne hverken tøffe foran eller futte baglæns. Og han var ikke præcis forret sammen med James og Thomas. Og så kunne Flying Scotsman køre videre mod remisen. Han fik lidt kul på. Så kørte han. Pludselig skiftede signalet. Han prøvede at bremse, men han var for tung. Signalet stoppede, lyset gik ud, og han kunne ikke komme igennem. Så kom Percy kørende. Vent lidt, Flying Scotsman. Du kommer til at trykke på den forkerte knap. Bare rolig, jeg skal nok gætte dig. Ding! Jeg mener, nu skal jeg gætte dig. Ding! Okay, jeg er også på vej mod remisen. Hej Gordon! Hej Gordon! Hej Flying Scotsman! Kom nu rigtig tæt på ham. Det var en god idé, Percy. Hvordan er det? Har du været her godt på soda? Ja. Sig hej til mine vogne. Hvor er de? Så blev der bang, knæ, crash, gongel, og så faldt Percy af sporet.